Übergein. De taler med direktør Erik van Übergein. Kærlighed. Ne, goddag, Didrik. Kærligheden. En clairvoyant. Det må jeg nok sige. Fader. Poul! Ikke når jeg taler i telefon. Ja, det er den dreng. Fader. Poul! Nej! Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skal blive. Fader. Poul! Ikke når jeg taler i telefon! De må simpelthen blive hængende, Didrik. Der er vist en ung mand, der skal have sig en tur med spanskrøgerne. Hvad er der så? Fader. Poul! Har jeg ikke sagt til dig? Mit navn er Erik. Vi kan jo ikke engang bevise, om du er min søn. Fader. Erik. Fader, jeg har let, jeg har søgt. Jeg har kigget hvert et verdenshjørne, og endnu ikke har jeg fundet min kærlighed. Poul, hvis du bliver ved med det der, så bliver du altså homoseksuel. Min Pandora. Er det nu det dumme pigebarn igen? Ja, Har jeg ikke sagt til dig, hun er her ikke mere. men jeg ved, hun er her. Du ved ikke noget som helst. Hun er et sted i verden. Hun er over alle bjerge. Nej, Jo, hvordan kan du bevise, at hun ikke er her? ser du? For et par år siden der spankulerede jeg stolt rundt i skoven. Og der mødte jeg tilfældigvis den plage til Pandora. Mødte du Pandora? Ja, og i hælene på Pandora, der var der en hund. Og den jagtede hende hele vejen op. Et træ. Og ved du, hvad der er i træerne? Hunde. Nej! I træet! Der var der et æren! Et stort, saftigt æren! Og det havde pest, og det havde kolera, og det bed Pandora, til hun faldt ned ad træet og løb hele vejen til Zimbabwe. Men, fader, Ja, der er nu noget, jeg ikke helt forstår. der er så meget, du ikke forstår. I går, der sagde du, da hun var i Cairo. Guld, du sagde det. Det er ærenet, og det er tilbage. Løb! Ungdom nu til dags. Jeg er tilbage til Rik. Esteban! Okay, Esteban, hør nu godt efter. Det her er gæsterne, som kommer i dag. Vi har Eva Smith og Johnny Longbottom. Og så har vi Michaela Johnson. Michaela Johnson. Jamen, det er jo min gamle flamme. Kærligheden. Den blomstrede imellem os. Esteban ved ikke, hvad kærlighed er. Ved du ikke, hvad kærlighed er? Nej. Jamen Esteban, det er når man flyver på den højeste sky, og ingenting kan gå galt. Men når man falder, så falder man hårdt. Esteban vil ikke falde. Men det er det værd, Esteban. Esteban vil ud og finde sin kærlighed. Esteban har fundet sin kærlighed. Ja, jeg vil have verdensdragt. Ja, og hvad navn skal jeg skrive det under? Bare Michaela Johnson, tak. Michaela, er det virkelig dig? Ja, selvfølgelig er det mig. Men kan du ikke huske mig? Husk dig. Det er mig, Margrethe. Nå jo, det er rigtigt. Du kan få verdensdragt. Esteban skal nok fikse det. Esteban, hvad laver du? Ja, men vi har lige nogle spørgsmål før. Vil du have udsigt til træer? Eller kost? Esteban har fundet en kost! Esteban, du kan ikke bruge en kost nu. Du skal finde noget til at gulvet op med.
med dig. Ja, udsigt til kyst. Jeg mener kyst. Ja, tak. Jeg får værelse. Ja, og vil du have stole på værelset? Ja. Sæbe! Esteban og sæbe! Esteban! Du kan ikke bruge sæbe nu! Du skal tage gulvet op! Ja, sæbe, det er inkluderet på værelserne. Ja, det håber jeg da. Og vil de have en seng? Ja, selvfølgelig skal jeg have en seng. Har ret til gulv. En ny plante! Esteban! Du kan ikke bruge en ny plante! Du skal tage gulvet op! Ny plante! Vil Nej, tak. Jeg foretrækker blomster. Ja, selvfølgelig. Kan jeg få mit værelse? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Ja, så du regner med, at selv skulle bære den der? Nej, selvfølgelig ikke. Esteban! Esteban skal nok finde noget at tage op med. Nej, Esteban. Vil I ikke tage Mrs. Johnsons tasker? Tasker! Og vær nu forsigtig. Esteban er altid... Den drømmer. Det er cognac. Nej, det er whisky. Og det er rom. Nej, prøv at høre, det er whisky. Og det er vodka. Prøv at høre, det er whisky. Det er en lille whisky. Vi skal denne vej. Ja. Jamen dog, er det ikke for en migræne, vi har her? Ja, det er en dejlig dag i dag. Jamen, er det ikke frøken Alzheimer, vi har der? Jo, det kan jeg nok ikke løbe fra længere. Ja, det er en skøn dag. Hør, vil de ikke sidde ned? Hvad siger de? Jeg siger, vil de ikke sidde ned? Nej, min kære, det er en hund, ikke en ged. En ged? Hvor? Jeg kunne ikke få lov til at sætte mig ned, kunne jeg? Det er jo det, jeg lige har sagt. Så kan hun op på mors skød. Er det en hund? Hvad siger de? Jeg siger, er det en hund? Nej, min kære, det er en han. Så er de ikke lige før, at det var en ged. Jamen, jeg sidder der allerede ned. Jeg hører, at de har fået et barnebarn. Jo, det er jo 8 måneder siden. Hvad siger de? Det er 8 måneder siden. Nå. Hvad hedder barnebarnet? Hun hedder Claudia. Hvad siger de? Barnebarnet, hun hedder Claudia. Siger de, at de har fået klamydia? Og så i deres alder. Nu er verden der er lave. Hør, tror de ikke, den skal ud og tisse? Hvad siger de? Tror de ikke, at hunden skal tisse? Jo, den er ganske vist en bisse, men jeg tror, den skal ud og tisse. Vi ses, min kære.
Wow, du ser godt nok fornem ud, hva'? Det kan du også, det plejer du ellers ikke at gøre. Tror du hende? Du kan jo prøve at gå ind og spørge. Ja. Men jeg tænkte på noget. Ja, Katrine. Hvorfor er det mig, der skal spørge? Katrine, det har vi snakket om 100 gange. Hvem er det, som er ældst af os to? Katrine? Det er dig. Det er mig, ja. Og hvem er så den dummeste af os to? Det er i hvert fald også dig. I kan godt sige, det er mig. Så siger vi, det er mig. Det er dig, ja. Vi er de nye stuepiger. Louise Schmidt. Katrine Schmidt. Hyggeligt at møde dig. Her, den er på en højere rang. Er hun højere rang? Hun ligner ikke rigtig sådan en, men jeg tror, vi skal gøre det alligevel. Ja, Olfred Sonel. Tror du, hun er gift 2 gange? Du kan jo prøve at gå ind og spørge. Ja. Nej. Kan I gøre rent? Ja. Nej. Jo, hver onsdag. Og torsdag. Ja. Nu skal jeg vise, hvordan I ordner en stue. I tager den op, vender den op, puster i den. I må ikke ryste den vildt, spøge i den eller kaste den. Værsgo. Louise. Katrine, lad nu være. Katrine, stop. Det der, det er virkelig barnligt. Gør nu, hvad hun bad om. Det bliver her et lille problem. Jeg kender godt dine små problemer. Det her, det er virkelig ikke ret stort. Hvad er dit problem så? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal gøre ved den her. Først, så skal du ryste den vidt. Ja. Så skal du spytte i den. Nej, Katrine, stop. Katrine, stop. Det der, det er ulækkert. Så skal du kaste den hen på bænken. Bænken, Katrine. Det var ikke mig. Det var i hvert fald heller ikke Louise. Hvad laver I nu? Vi kaster med puder. De kaster i hvert fald ikke med puder. Kan I ordne en elevator? Ja, vi havde faktisk en gang en hjemme på gården. Men så kom jeg til at tage alt for højt til, så steg den helt op. Nej. Nu kan I ordne den elevator, den skal klinisk ren. Nu. Hvad skal jeg bruge en fugl til? Katrine. Kom. Er det en elevator? Det er en elevator. Har du set hotelarvingen? Ja, han er meget sødere, når man ved, at han skal af et hotel. Skal han det? Det er vel derfor, han bliver kaldt hotelarving. Jeg troede bare, det var hans navn. Er du færdig? Ja, så skal vi ned. Jeg tager trapperne. Hej, jeg går før Louise. Vi er ikke færdige. Nej. Er I ikke færdige nu? Nej. Vi mangler stadigvæk 3. og 4. etage.
færdige? Ja. Så skal vi ned. Trapperne! Elevatoren. Pandora, vis mig dit grimme ansigt. Jeg er her, Marit. Hvorfor har du endnu ikke forladt mit hotel? Fordi Pol ikke har sluppet sin kærlighed til mig. Der tager du fejl. Pol stabte sin kærlighed til dig den dag, du forsvandt. Nej, mig og Pol, vi er så nyforelsket. Hvornår vågner du op og indser, at han er forelsket i den nye stuepige? Den nye stuepige? Ja. Nej. Pol, han er ikke forelsket i nogen ny stuepige. Pol, han er forelsket i mig. Vi skal giftes. Pandora, I kan ikke blive gift, for du er død. Det er lige meget. Pol, han kan mærke, når jeg lægger hånden på hans skulder. Alle kan mærke dig, men kun jeg kan se dig. Det er lige meget. Pol, han elsker mig. Jeg forlader ikke det aftale, for Pol han siger, at han ikke elsker mig. Så får jeg ham til at sige det. Smatso. Margrethe, jeg har friske blomster, ikke visne blomster. Det må du undskylde, Ronja. Blomster! Sådan. Det er visne. Jeg har nemlig noget til dig. Margrethe, jeg troede, vi havde snakket om det der. Vi kan ikke gøre det offentligt. Men jeg elsker dig, og jeg vil vise det til hele verden. Jamen, jeg kan ikke vise sådan en som dig frem til hele verden. Jeg tror ikke, mine forældre vil sige. Men hvorfor? Jeg fik det sådan som dig vil tilbage til Belgien. Det er sådan lidt som Charles kunne måske tilbage. Men ikke dig. Charles? Ja, det tror jeg vist godt, jeg kunne. Men jeg elsker dig jo. Ja, jeg elsker det. Det skal skaffe mig bare en lille blomster, ikke?
Charles? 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 Hvad? Har du tjekket Østfløj, som jeg bad dig om? Jacqueline, selvfølgelig har jeg tjekket Østfløj. Og resten er til. Charles, det har jeg jo tjekket. Ja, men Jacqueline, som vi nu har oplevet så mange gange før, hver gang du tjekker noget, skal det dobbelt tjekkes. Du lytter aldrig til mig. Det gik meget nemmere dengang, vi var sammen. Jeg løste låsbestandene lidt hurtigere. Jacqueline, det er ikke mig, der er blevet langsom, men derimod dine forventninger, og som alt andet, er blevet meget, meget større. Og vi blev jo enige om at stoppe, da vi gjorde for arbejdets skyld. Ja, det er jeg også meget glad for. Jeg husker tydeligt en gang endte et skudoprør, hvor jeg ene alene kvinde. Med hjælp fra 10 mænd. Og jeg ene alene kvinde, måtte liste mig hen, skære rebet over, så en stor kasse væltede ned og skabte forvirrende kaos. Mens du bare lå og gemte dig hen i hjørnet. Jacqueline, jeg beskyttede jo et vidne, og din lille distraktion var ikke så heldig endda. Selv blev jeg ramt ben. Og ja, selv i dag kan jeg desværre med at gå.
Charles, som jeg husker det, så fik du en lille bitte ud af skrappen, og du lå og græd hele natten. Jacqueline, nogle ting husker vi vel på 2 måneder. Men lad os nu ikke dvæle i fortiden. Det her hotel, det her mysterie, næsten mystisk. Næsten overnaturligt. Og hør engang, piberne har jo fantasi. Nej. Men det hotel, der ved vi, at hvis der er 2 personer i denne verden, der kunne løse dette mysterium, så er det undertegnet mesterdetektiven Charles Percival Oliver Jonathan Kurt O'Brien. Og min pibe. Hvad er jeg så? Yndig assistent. Assistent må du vel være. Jeg skal give dig assistent. Kvinder. Marit! Hvad er der nu? Det er Paul! Jeg vil ikke stoppe med at tale om hende der Pandora. Giver den dreng der aldrig op? Kan du ikke sige, hun har krakkeleret derovre i Cairo? Jo, det kunne jeg nok godt. Hvis ikke det var fordi, jeg var kommet til at sige, at hun befandt sig i Zimbabwe. Pigebarnet, kan du bare rejse fra Cairo til Zimbabwe fra den ene dag til den anden? Nej! Det har hun altså gjort. Hvad er så dumt? Jamen, hvorfor er det også lige, at hun skal hjem til vores hotel? Ja, det er jo nok, fordi hun stadig er forelsket i Paul. Ja, gid man havde oplevet en sådan kærlighed. Kærlighed eksisterer ikke! Nej, det tror jeg nu nok, jeg har fundet ud af, efter at have været gift de sidste 21 år med dig. Ha! Du er noget at klage over! Nej! Men hun skal altså ud af det hotel, hvor hun ruinerer mig. Ja! Det klarer du fint selv. Ja. Didrik! Jeg gider ikke snakke om Didrik. Jamen, Didrik! Han har været besat af en sådan ånd. Og der ringede han efter en klariant. Det er genialt. Ved du, hvad det kan betyde? Så kan vi endelig se af med Pandora. En gang for alle! Olga, hvad er dette for et sted? Det er hotellet, Günther. Hotellet? Men jeg har ikke taget min kuffert med. Jeg kan ikke komme på hotellet nu. Nej, Günther. Vi skal ikke på ferie. Vi skal finde ånderne. Ånderne? Men jeg kan ikke lide ånderne. Det gør mig bange. Jeg kan ikke lide det. Vent. Lys! Og driver ånder væk. Okay. Günther! Der er en ånd! Hvor er det? Jeg kan ikke se den. Olga! Mit lys! Jeg kan ikke lide det! Se det. Kom her! Men ånderne, jeg kan ikke lide det. Jeg er bange.
Men Günther, jeg er den klaverante, og du er min assistent. Så, vi skal lave en seance. En seance? Ja. Men Olga, jeg kan ikke lide det. Vil I ikke nok løfte os fødder? Vil I ikke nok løfte os fødder? Vil I ikke nok løfte os fødder? Hvad siger de? Og de vil være venlige at løfte fødderne. Jo. Kom, Hermone. Hjælp mor. Først det ene ben. Og så det andet. Det er sjovt ikke dem, der er gammel nu til dig. Spring altræk. Løft benene. Hun kan vel falde udenom. Ja, det skulle jeg nok mene. Ja. Bøger. Hende Jacqueline. Hun læser godt. Der er mange bøger. Hvad siger de? Jacqueline! Hun læser mange bøger! Siger de, at det spørger på vores hotel? Nej dog. Undskyld, jeg kunne ikke lade være med at overdøve. Se, de spøger her på hotellet. Nej, det tror jeg ikke. Er de sikre? På hvad? På at det spøger. Hvad er det, de siger? Er I sikre på, at det ikke spøger? Jeg læser da ikke bøger. Det kan de vel nok se. Er I sikre på, at der ikke sker et eller andet her? Nu husker jeg! Husker hvad? Det har jeg glemt. Sikker på, at der ikke foregår et eller andet på det her hotel. Jo, det gør der. På værelse 503. 503? Kom, vi laver som om hun sover. Ja, hvor interessant. Det er noget mystisk eller magisk. Hvad? Interessant. Jacqueline, hvad for et værelse sagde du nu det var? De gamle damer påstod, det var et værelse 503. Ja, det her. Kunne du så for bare en gang skyld gøre dig lidt nyttig og skaffe nøglen? Kan jeg det godt? Undskyld mig. Ja, det er det. Og jeg tænkte på, om jeg måske kunne skifte værelse til værelse 503. Nej, Og det kan blive det. Jamen, varmen, det virker ikke over. Så skulle du prøve vinterne i alberne. det har jeg skrevet. Men vinduet det gør sådan, at det er så. Et søm og skruer, så er det ordentligt. Du kan lige få lov til at snakke med min mand. Erik! Erik! Ja. Jeg er nok i dag, jeg gerne leger til 503. Det kan de desværre ikke. Hvorfor nu ikke? Der er termitter. Termitter? Ja. Det klarer jeg slet. Der er også eger. Det er der over hele hotellet. De kan ikke lege det værelse. Så må jeg også en gamle. Jacqueline, dit lille forsøg her, hvordan synes du selv det gik? Det er ganske umuligt at få fat i den nøgle. Skal vi nu lade mig prøve? Dig, Ja. værelse 503. Nøglen kan du
skaffe den. Selvfølgelig. Poul, hvad laver du? Poul, nej! Poul! Og løb hen, lås op og gem nøglen. På en betingelse. Vil I finde Pandora til mig? Vi skal da gøre vores bedste. Hvorfor skulle du også få dig en søn? Kærlighed. Kærligheden. Hej. Hej. Hvad laver du? Undskyld, sagde du til mig. Ja, har vel ikke andre. Jeg er højere dreng end dig. Det har jeg lært alt om. Man snakker sådan her. Men jeg bor i hotelarving. Jeg hedder Katrine, jeg er den nye stuepige. Skal de så ikke gøre rent eller noget der retning? Jo. Hej, hvor er det? Jeg har aldrig været herinde før. Poul? De vil ikke lade nogen komme herind. Jeg ved ikke helt hvorfor. Du kan ikke se mig. Kan du? De lader altid døren være låst. Der er ingen, der må komme herind. De leger aldrig værelset. Måske kan jeg skrive digte herinde. Digte? Ja. Natten. Natten, den visker mit navn. Skriv det, Poul. Natten, den visker mit navn. Natten, den visker mit navn. Poul. Visker uden H. Nå, jeg har lavet en stavefejl. Det er så godt, når man opdager sin egen fejl. Hvad er jeg? Usynlig. Nå ja. Vandre gennem min sjæl. Jeg er genial. Vandre igennem min sjæl. Jeg er genial. Hvorfor er det, du ikke bare kan se mig en sidste gang, Poul? Kan du ikke bare kigge mig i øjnene? En sidste gang. Bare mærk mig. Det var godt nok koldt. Det er fordi, jeg har kolde fingre. Du sagde, du altid ville varme dem for mig. Det kan være derfor, de ikke vil lege værelset varme med i stykker. Nej, Poul. Det er fordi, jeg er herinde. Nå, jeg tror, jeg vil fortsætte med det.
Hvorfor er det altid mig? Så skal man stå, så skal man vaske gulv. Hvad bliver det næste? Louise! Lige hvad der manglede. Jeg har fri. Katrine? Ja? Jeg tænkte på noget. Ja? Kunne du ikke tænke dig at gøre lidt rent for mig i dag? Med sådan en der? Ja. Nej. Man skal også være ret klog for det, så det er nok bedst, jeg gør det selv. Må jeg ikke nok prøve? Man skal jo have noget håndkraft. Det har jeg jo masser af. Ja. Hvad er det for noget? Det er en støvsuger. Topmoderne. Hvad gør man med den? Det er i stedet for at feje. Det er meget hurtigere og meget sjovere. Ej, må jeg ikke nok prøve? Jo, men også kun den her en gang, fordi jeg har fået meget travlt. Hvad skal du? Mig? Ja. Jeg skal ud med Pole. Skal du ud med Pole? Ja. Personligt. Så suger jeg bare støv imens. Tænk, at hun skal ud med Pole. Han kan få hvem som helst, han vil have, så tager Louise. Jeg gør hvad som helst for at få bare en enkelt dans med Pole. Jacqueline, det værelse. Skal vi finde ud af lidt mere om det? Jo. Så receptionen skal være et godt valg starten. Det er nok en af de ting, du skal lade mig klare. Nå. Men goddag der. Ja, goddag. Du ved tilfældigvis ikke noget om værelse 503. Mr. O'Graham, jeg vil venligst vide dem ikke om at forstyrre mig i mit arbejde. Hej. Goddag. Jeg tænkte så på, om du kunne fortælle mig lidt om værelse 503. Ja, det er der Pandora, hun havde værelse, som forsvandt. Det må jeg faktisk slet ikke tale om. Du må lov ikke sige det til nogen. Nej, selvfølgelig. Jamen, goddag. Hej. Sikke en sød hund, du har. Hvad hedder den? Whisky. Jamen, og trænger den ikke til at blive luftet lidt? Charles! Jacqueline,
Kan du ikke se, at jeg sidder og taler med jer? Hunden. Kvinder falder på fødderne om mig. Kvinder. Olga! Øj, undskyld. Jeg kan ikke lide det. Ånderne! Det er overalt! De gør mig bange! Jeg kan ikke lide det! Jeg må gemme mig! Nu vil jeg lave en seance! Men først skal jeg gøre mig klar. Så. On. Hvis du er her, så bank 1 gang. Og hvis du ikke er, så bank 2. Nej. Hvis du er her, så bank 1. Og hvis du ikke er, så bank 2. Hvordan kan du banke
Men Olga, jeg kan ikke lide det. Gunther! Hvad laver du her? Jeg skulle bare ned ad gaden, og så ånden kom efter mig, og jeg blev helt bange. Og så er jeg hjemme mig her. Jeg kan ikke lide det. Nu skal du høre. Start seancen! Hvem forstyrrer mig? Olga! Gunther! Ja. Lad mig komme igennem. Hvem er du? Jeg er... Hansi Hinterseer! Er du ikke Pandora? Nej.
ved, nøglen og døren og passer sammen. Jeg er jo nok ikke dum, men du må ikke være herinde. Men hvorfor er det helt præcis, jeg ikke må være her, da? Kan du ikke mærke, det varmen, den virker ikke? Men hvorfor får I så ikke bare ordnet? Det har vi ikke råd til. Det tror jeg nok ikke var. Hvorfor bliver du den her stiger på sengen? Det er da uret. Kan du ikke se det? Den er da ræg. Se, Poul! Det er det ikke om din far, det vil jeg snakke om! Jeg skal nok få det ud herfra. Undskyld, men har du set Pandora? Nej. Undskyld, har du set Pandora? Ved du, hvor jeg fandt din skarnsunge? Nej. På værelse 503. Er du lige der med det der værelse 503? Det er der Pandora er! Så er det derfor, vi ikke leger det ud. Poul! Nu stopper du med at forstyrre de stakkels gæster, der kommer herop! Du skal ikke røre ved min stedsøn! Undskyld, men ved du, hvor Pandora... Poul! Hvor er dit fede korpus herop! Poul, har vi ikke sagt til dig? Du må ikke forstyrre de stakkels gæster. Men det kunne jo være, at de vidste, hvor Pandora var. Har din far ikke fortalt, at han er i Cairo? Zimbabwe. Zimbabwe. Jo, men måske vidste de. Hvor? I Zimbabwe. Poul, du er godt nok dum. Erik, hvor tror du, han har det med at være dum fra? Altså, det er ikke for mig. Men måske ved de, hvor Pandora er. Du er lige så dum som din far. Så man er dog op! Undskyld, men er du helt sikker? Poul! Elskede. Nu er det endelig kun dig og mig. Esteban, han kan tydeligt se dig og mig i mit hjemland, Italien, hvor vi ligger nøgne på stranden og mærker hinandens kroppe. Du behøver aldrig mere at bære tøj, elskede. Hvad er
Er du ikke Olga? Klaverjanten? Dette er det hjemsøgte værelse. Kan du ikke se mig? Du burde kunne se mig, du er klaverjant. Du kan se mig! Nej! Lys! Hvad er det her for noget? Er du slet ikke klaverjant? Kan du slet ikke se mig? Jeg skal finde på nogle flere tricks til Günther. Tricks! Olga, hvor er du henne? Günther! Günther! Dette er det hjemsøgte værelse. Så der er nogle ånder herinde? Ja, Jeg kan ikke lide ånderne. der er ånder overalt. Olga, der står en ånd lige der. Jeg kan se den, Ja, der er ånder overalt, Günther. men lige der. Nej, der står der. Men den står lige der. Jeg kan ikke lide det. Der! Nej, den står der. Jeg kan se det med mine egne øjne. Günther, hvem er det af os to, der kan se ånder? Men den står altså lige der. Jeg kan se den. Nej, Günther. Hvad nu, hvis jeg egentlig har en ting, jeg tror at sige til dig? Du kan ikke bare lave tricks med folk, når du bare er fuckmager! Olga, hun råber af dig. Jeg vil ikke høre den. Günther, hvad snakker du om? Jeg kan ikke lide det. Nej, rolig. Du skal ikke være bange. Du kan se mig, kan du ikke? Jo, jeg kan ikke lide det. Günther, du kan se mig. Hun kan ikke se mig. Hun er ikke klaverjant. Men det er Olga. Kan Olga se mig? Olga, kan du se hende? Günther, hvem snakker du med? Jeg snakker med ånden. Den står lige der. Hun kan ikke se mig. Du er håbløs, Günther. Men du er underlig. Du bliver nødt til at hjælpe mig med 2 ting. For det første, du bliver nødt til at finde Pol. Hvem er det? Hotelarbejden. Hotel? Ja, Ah, du bliver nødt til at sige til ham, at han skal slippe hans kærlighed til mig. Han bliver nødt til at gøre det, for at jeg kan komme videre. okay. Du er den eneste, der kan se mig. Så du bliver nødt til at fortælle alle, hvem det er, der har skudt mig. Kan du gøre det? Jeg kan gøre det. Du bliver nødt til at sige det til folk hurtigt, Okay. før alt galskaben begynder. Ja. Men jeg kan stadig ikke lide det. Jacqueline, Ja, kan du se noget herinde? stop. Ja, udover det vi havde regnet med. Ja, jeg kan konkludere, at der kan være nogen her i mange år. Ikke lige det jeg tænkte. Mere opbygning af verden. Det bringer minder. Skotland. Du ved, ham galning, der dræbte folk med en sækkepil. Og jeg elsker vores første sag. Det var så romantisk. Vi gik med hinanden i hånden. Vi skabte alle. Og dansede i måneskin.
Jacqueline, det er meget sjovt. Dengang, det er ligesom nu, da jeg trækker op til storm igen. Så prøver jeg at bruge. Jacqueline! Jacqueline!
Pigebarnet forsvinder på de underligste tid. Hun har da glemt sit bog. Kvinder. Der bliver kæmpe seance i aften, og Esteban skal gøre hele hotellet rent. Esteban skal altid gøre alt. Esteban gør dit, og Esteban gør dat. Esteban vil have et rigtigt mandearbejde. Esteban fik en god idé. Stuebær! Stuebær! Nå, der er I stuebær. I skal gøre hele hotellet rent. Der er en kæmpe seance i aften. Hele hotellet. Ikke Esteban! Vandet ser beskidt ud. Esteban må hellere skifte det. Hvor naiv jeg har været. Hvor stupid jeg dog har været. Men du aldrig faldet for mig. Katrine. Katrine. Katrine! Ja? Han er faldet for dig. Er han faldet for mig? Jamen han er jo hotelarvig. Jeg er jo en stuepige. Stuepige eller ej. Det er det indre, der tæller. Og det ved Poul også godt. Men han har jo Pandora. Pandora er væk. Er hun blevet væk i Zimbabwe? Nej, hun er blevet skudt. Er hun blevet skudt i Zimbabwe? De er også rigtig voldelige derovre, har jeg hørt. Nej, hun er blevet skudt her på hotellet. På hotellet? Jamen, hvem er hun? Det er mig, Katrine. Jeg er Pandora. Jamen, hvordan kan jeg så snakke med dig? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er fordi, jeg er ved at slippe min kærlighed til Poul. Ligesom han er ved at slippe hans kærlighed til mig. Jamen, hvad betyder det for mig? Det betyder, at Poul er ved at indse, at det er dig, han elsker. Det er dig, han har skrevet alle digtene til. Jamen, så må jeg jo finde ham. Got it now.
Hvorfor har du det efter mig? Fordi at jeg kan godt lide dit hår. Og Tak. Dine øjne. Mine øjne. Goddag, alle sammen. I undrer jer måske over, hvorfor vi har bedt jer komme til det her værelse. Men da jeg kom til dette hotel, fik jeg til opgave at finde Pandora, eller hvad der var sket med den. Og ja, takket være i hvert fald halvdelen af dette samarbejde, har jeg nu fundet ud af, hvem morderen er. Marit von Übergeil. Hvor var det at beskylde mig for noget så sindssygt som et mord? Ud af mit hotel nu! Ej, prøv lige at vente her. Det er ikke Marit. Der er nemlig nogen af os, der har brugt øjnene og hjernen. Jeg ved, hvad morderen er. Ja, frøken Altheimer. Ja, jeg har altid ment, der var noget lusket over dem. Jacqueline, nogle gange kunne godt trænge sig at bruge den. Frøken Altheimer kan næsten ikke gå. Hvordan i alverden skulle hun være morderen? Men ja, det virker, jeg ser, at vi ikke kan blive enige om det heller. Nej, jeg er fuldkommen enig. Kvinder. Olga! Olga! Hvor er du henne? Günther! Olga! Jeg ved, hvem der har slået hende ihjel. Fortæl, Günther! Men før jeg kan fortælle det, skal jeg i trance. Er du i trance? Ja. Fortæl. Det var Esteban. Esteban elskede hende, og selv ikke stumtjener vil have Esteban. Esteban, jeg tror, at for dit eget bedste, følger du med nu. Esteban kan selv klare det. Hun sagde også noget andet til mig. Hun sagde, at hun skulle slippe sin kærlighed. Nå, en seance. Ja. En seance lyder godt for mig. Start seancen! Luk vinduet op, så Pandora stjæl!
Ja, nu er vi kommet til den del, hvor vi stykket faktisk er slut. Og til sidst vil vi gøre det, jeg tak, fordi skide fedt publikum, så kom godt hjem altså.